3 show, som handler om klodsarne og hans vej til prinsessens hjerte. Vi starter hjemme hos Arne. Hej Babush. Hej Søren. Jeg vil rigtig gerne have en hest, fordi at jeg skal fri til prinsessen. Så får du den her hest. Tak. Du får nok brug for noget lykke på din vej. Tak, tak. Virkelig. Hej, prinsessen. Skal I gifte med mig? Hvorfor skulle jeg da jo det? Fordi jeg har flot tøj og god uddannelse. Duer ikke! Hitler, duer ikke! Rama, duer ikke! Kreativ, duer ikke! Duer ikke! Og så kom den anden bror ind. Hej far. Hej Søren. Må jeg godt få en hest, så jeg kan se til prinsessen? Ja, værsgo. Jeg er cool. Duer ikke! Symfonike, duer ikke! Musik, duer ikke! Og så kom klodsarne ind til Færre. Jeg tænkte, må jeg godt få sådan en hest der? Jeg har ikke mere hester. En sjut! Nå, en hest med! Nej! Og så har vi en sød baby. Tre fri for nu vej, så ved vi bruger prinsessen, gør du? Ja, prinsesse! Jeg ligger lige sådan. Jeg tænkte, der er mig, fordi jeg er sød ved børn jo. Og så kan jeg godt lide at hjælpe ældre mennesker. Så tænkte jeg, hvorfor ikke også to, og så en lille Oscar? Ja.